Om jeg kan læse det? Ja, subsidiaritetsprincippet. Ved du, hvad det betyder? Ja, det ved jeg det også. Og det er jo det, som vi arbejder med nu her i forbindelse med det ændre af marked. Men kan du oversætte det sådan med et ord til dansk? Nej, og jeg tror jeg, at vi skal for at bruge sådan nogle ord. Dels så har vi svært ved at kan udtale det, sådan at nogen kan forstå det. Og derfor tror jeg, at vi skal omskrive det sådan mere på en måde, altså så folk kan forstå det. Hvad vil du så omskrive det til? Ja, vi vil omskrive det til, altså at det har betydning, altså at det har altså og hvordan man... Jamen, hvad betydning har det? Ja, det har den betydning, altså at som... det har den betydning, hvad skal man sige, altså med få ord, at... ja, jeg ved faktisk, hvordan jeg skal formulere det, altså sådan, men med ganske få ord, må man jo, ja, jeg ved fra hvordan jeg skal udtrykke det.